Endnu en gang, velkommen til Turnørd. Kan I se, hvor jeg er henne? Det kan I måske ikke, men det kan I, hvis I er lokalt kendt. I hvert fald her, hvor jeg bor. Jeg bor jo lige nord for Tistrup. Det er over i Varde Kommune. Og lige hernede bag mig, der har vi Tistrup Anlæg. En rigtig stor, flot sø, som indeholder sindssygt mange trepikket hundestejler. Og så kan jeg se længere ude også, det kan jeg ikke rigtig fange med kameraet, at der er masser af skaller. Om det er skaller eller rudeskaller, det kan jeg ikke rigtig se. Men det, jeg har tænkt mig i dag, det er, der er flere af jer, der hele tiden kommer med ønsker, og det synes jeg er super fedt. Nogle vil gerne have flere jagtvideoer, nogle vil have flere fiskevideoer, nogle vil have flere ringmærkningsvideoer, nogle vil bare have en masse forskelligt. Og jeg tror altså, det jeg sådan mest kører efter, det jeg hele tiden har forkørt efter, det er at lave så mange forskellige som muligt, og jeg prøver at mixe det lidt. Og I ved jo, jeg har fået lavet en ny stor sø. Og den skal jo lige have kickstartet ordentligt op, og det der mangler, det er noget liv. Der er masser af forskellige vandbiller, rygsvømmer, buesvømmer, og alle mulige andre vandkalvarter. De kommer jo flyvende og ryger i søen. Men noget, som ikke kommer flyvende umiddelbart, det er daphnier. Daphnier, det er en lille bitte krabstyr, der sådan hopper i vandet. Og de spiser altså alger. Og dem vil jeg så gerne have nogle af i min sø. Så jeg har taget herud nu til Tistrup Anlæg. Der har jeg masser af folk ude. Der er en børnehave herover, der er en bedstemor herover med sit barnebarn. Og folk, der kommer gående forbi og tænker, hvorfor ligger han og snakker ind i et kamera? Ja, hvis de kender mig, så ved de hvorfor. Men jeg er taget herud med net og bakke og spand. Og så lad os se, hvad vi kan finde af smådyr fra vandet af. Jeg har også taget GoPro med, for at se, om vi kan få den under vandet. For at se, om vi kan kigge på de her super flotte hundestejler, som er i fuld gang lige nu her. Så bliv hængende. Så jeg har taget de her to forskellige net med. Det her net, det kan altså ikke bruges til at fange daphnier med. De forsvinder simpelthen ud gennem hullerne. Men det her net her, som er helt finmasket, det kan jeg altså bruge til at fange daphnier med. Og der går en lille hul herover. Men nu prøver jeg lige først, så jeg kan få nogle af de her daphnier. Og så kan vi kigge på fiskene bagefter. Og jeg kan se, jeg har en spand klar der. Og en bakke derover. Men der er simpelthen fuld af hundestejler her. Men jeg håber altså også på, at de kan spise alle daphnierne. Men lad os se. Det er svært at se, hvad der er her. Lad os lige putte ned i vandet. Lad os putte det i bakken her. Lad os se. Er der noget? Her er der ikke mange daphnier her, da. Jeg kan faktisk ikke se en eneste. Men der er noget andet dernede. Den kan vi lige kigge på bagefter. Jeg fisker altså lige lidt videre. Det er svært at se, men lad os lige fiske lidt mere, inden vi kigger. Så, lad os lige gå op og kigge, hvad jeg har fanget her. Lad os lige se, hvad det blev til. En masse planter i hvert fald. Der var lidt forskelligt nu da. Der er også kommet haletusser. Er der levende daphnier? I hvert fald ikke mange da. Der er også hundestejle. To hundestejler. Og en mikrounge af en hundestejle. Og vandmide. Ej, ved jeg, får lige noget andet kamera på, så kan vi lige bedre se dem. Nå, lad os så se, hvad vi har fanget. Det første, jeg ser, det har vi lige her. Kan I se, hvad det er? Det er jo en af de her larver, som gemmer sig inde i planter. Det er en vårfluelarve. Og det er jo et sindssygt godt forsvarsmekanisme. Og lige kravle ind i sådan et gammelt græsstrå, eller lige bygge en lille hule ud af alle mulige plantematerialer. Og det er en vårfluelarve. Og så har vi selvfølgelig, gemmer jeg, haletusser. Det er jo den tid på året, hvor der bare er haletusser over det hele. Og det er jo fedt, fordi alle vores padder, de er jo egentlig i tilbagegang. Så det er altid godt at se noget yngel af vores frøer. Og det her, det er nok butsnudefrø eller spidsnude.
Men hæletus er altid godt at se. Og så har vi jo, så fik jeg faktisk fanget et par trepiggede hundestejler. Og også en lille unge ser det ud til. Ah, det er svært at se dem. Jeg håber, jeg kan fange dem med GoPro under vandet. Hvad har vi ellers hernede? Se, oh, kan I se der? Der er nogen, der svømmer rundt der. Det ser ud til at være en lille vandhvide, der suser rundt. Det ligner sådan en mini-æderkop. Hvad har vi ellers hernede? Jo, lige der. Kan I se den? Jeg skal få den til at bevæge sig lidt. Det er jo en skøjteløber. En af de her dyr, som simpelthen bare kan kravle om på vandet. Det synes jeg er lidt sejt. Men de er jo også alle steder. Dernede på bunden, der har vi også en vorflulav, der kravler rundt. Og hvis I kan høre nogle børn, der synger i baggrunden, så er det altså børnehaven, der er ved at synge Åh, Susanne. Det er godt, at sådan et område her bliver brugt. Men jeg så altså lige en døgnfluelav før. Den vil jeg godt lige have vist jer. Men nu leder jeg efter den. Men vi har også nogle myggelaver dernede, kan jeg se. Det er nok svært at se for jer. Ej, I kan nok ikke se det, men dernede under haletusserne, der har vi en skivesnegl. Ah, det er svært at stille skarp. Nå, jeg vil lige prøve at fiske lidt mere, for at se, om jeg kan fange nogle andre arter, end dem, vi lige har kigget på. Så vi går lige ned i vandet igen. Der er bare fuld af hundestejler foran nettet hele tiden. Men hvis man vil fange dem, så er det nok bedst med et sinkenet. Hvad har vi her? Haletus, skøjteløber og hvis ikke så meget mere. Er der ikke nogen dafne i den sø her af betydning? Der er selvfølgelig nogen, men der er nok ikke mange åbenbart ser det ud til. Hundestejlerne har nok spist dem. Så kommer lige en ny portion. Lad os se, hvad der blev til den her gang. Kan I se den der? Det er en vandnymfelarve. Den der med tre halenokker og seks ben. Den blev jo ikke til en guldsmed, men en, der ligner meget en guldsmed, dem vi kalder for vandnymfer. Dem der med de blå og sorte vinger. Det har mange af dem i hvert fald. Så det er en vandnymfelarve. Og den starter jo sit liv som en larve, og så først senere hen i livet, der blev den til en smuk vandnymfe. Og det er jo faktisk super fedt at både se vorflulaver i massevis, og så også de her vandnymfelarver, for det er bare et tegn på god vandkvalitet. Hvis man derimod finder rigtig mange bare vandbiller og masser af myggelarver og vandbinkebider, så er det et typisk tegn på, at vandkvaliteten ikke er super god. Men her ser det altså meget positivt ud. Dog kan jeg ikke rigtig fange min targetart, de her dafnier, som ellers er super almindelige. Og nogle vandhuller, som bare lige stikker nettet ned, så er der bare mega mange. Og det er simpelthen bare et lille bitte krabstyr. Så der er ligesom et billede op af en dafni her, som sådan hopper rundt i vand. Og så må den sådan arm eller ben, hvis vi kalder dem fangerarm, der fanger den så alger, som den så spiser. Og de er så også med til at gøre en sø i rigtig god kvalitet, altså få nogle af de her alger væk. Og det er derfor, jeg gerne vil have nogle alger hjem i min sø. Men jeg har lige fået en ny idé. Nu er der så mange hundestejler her. Og det er på tide, at de første fisk kommer hjem i søen. Så jeg vil lige prøve at se, om jeg kan fange bare lige nogle stykker, så vi lige kan se de første fisk komme hjem i min egen sø. For jeg har så snakket med nogle forskellige folk, også inden for fiskerikontrollen. Og så længe jeg tager fisk fra en sø af, som er lovlig at fange, det vil sige, det er ikke i fredningstiden, de er over mindstemålet. Der er ikke mindstemålet på hundestejler. Og tager dem hjem til min egen sø i et lukket kredsløb, hvor der ikke er skal man sige, afgang til, eller skal man sige sådan, at de kan svømme fra min sø ud i en bæk eller noget, og det kan de ikke. Så er det altså lovligt. Så jeg vil lige fange lidt hundestejler, og så skal vi hjem med dem i min nye sø. Men inden da, så prøver jeg lige at tage GoPro'en under vandet, og så skal vi se, om vi kan se på dem, når de svømmer rundt dernede. Og lige nu, der skulle hannerne gerne have helt rød mave, fordi lige nu, der er det jo hannerne, de yngler. Eller, ja, de yngler begge to, men altså hannerne, de er sådan en rigtig pragtdragt for at imponere damerne. Og det er jo sådan, at en hann, den bygger en lille rede nede på bunden. Og så lukker en hunden til, som gyder æggene. Og så jager hannen faktisk hunden væk. Og så bevogter hannen med sit liv de her æg her. Og også fiskelarverne, når de klikker lige den første uges tid. Og derefter, så må det så klare sig selv. Men lad os se, om vi kan kigge på dem, de trepiggede hundestejler. Se, der er masser af hundestejler lige herover. Så jeg tror, jeg tager kameraet, så sætter jeg det ned på bunden, og så går jeg stille og roligt væk derfra, og så håber jeg, at vi kan få nogen i kassen. Fordi de suser væk, så snart jeg kommer gående. Men nu prøver vi lige at sætte kameraet ned.
håber, I så dem, fordi de var lige foran kameraet. Det er jeg spændt på at prøve at komme hjem og se. Men nu vil jeg lige prøve at se, om vi kan fange nogle af de her hundestejler. Men vi skal altså lige have nogle af dem med hjem. De første fisk i min nye sø. Det var så godt. Nå, så gik min holder selvfølgelig lige i stykker til min GoPro. Så nu må jeg holde den i hånden. Lad os se, om jeg kan få overlistet nogen. Nu træder jeg nettet ned stille og roligt. Der var i hvert fald en med det samme. Kan I se den dernede? Jeg tager lige over spanden. Den er der. Så er den første i. Der står en flot blå han, eller der står en flot rød han herhen, men han smutter væk fra mig. Jeg tror, han har lugtet lunden, og nu står han stille. Lad os se. Nu kommer han hen mod nettet. Vil du undersøge nettet? Ah, hapsi. Fik dig. Jeg fik faktisk to hanner. Prøv lige at se, hvor smukke hannerne er. Blå øjne og helt røde under maven. Og også lidt blåt hen ad siden. Fantastisk, mand. Ej, hvor er den fin. Du skal over i spanden. Det var nummer 10. Der var endnu en han her. Der. Nummer 11. Og en tyk hund her, nummer 12. Så er der 12 dernede. Tre mere. Lad os snappe tre mere. Jeg troede faktisk ikke, det ville være så lidt her med bare et net. Jeg troede, det var nødvendigt at have et sinkenet, men det her, det fungerer fint. Man skal bare komme snigende. Jeg har en steam her foran mig. Der er sindssygt mange hunde, der er landet her. Er I klar? Nu laver vi hugget. Fik vi nogen? Det gjorde vi. Yes. Lad os se her. En stor hund. Endnu en hund. Og to mere. Oh. Sådan. Det blev så til 16 hundestejler. Lad os skynde os hjem med dem. Men først skal alle de her dyr så lige ud i vandet igen. Det kommer de lige hurtigt. Og så er jeg kommet tilbage til den her fantastiske sø. Jeg er bare så glad ved at have fået sådan en stor sø i min baghave. Jeg har aldrig troet, at jeg vil eje min egen sø. Det er bare en drengedrøm. Og endnu større er det nu, at nu skal de første fisk sættes ud i den. Det er godt nok kun, hvad blev det? 16 hundestejler. Men det er en start. Det er en start. Og jeg har faktisk lige sat en GoPro ned i vandet, for at vi kan se, den svømmer ud. Så lad os komme i gang. Første hundestejl. Første fisk i min nye sø. Sådan, mand. Ja! Fisk nummer 2. Og så kommer lige en bunke her. Og hermed er de første fisk kommet ud i min sø. Så fedt. Og tusind tak fordi I kiggede med. Og tusind tak for jeres opbakning. Alle de der rosenord der kommer til mig, det er ikke helt fortjent, men det er så dejligt. Det varmer. Og det her var en stor drengrim for mig. Hundestejler var det første skridt. Næste skridt bliver nok rydskaller, skaller eller karusser. Se med. Vi ses. Kan I have det?